Hej og velkommen til en ny video, Camper på farten. Den her den bliver en lille smule anderledes, fordi jeg skal afsted alene sammen med en veninde. Niels og hundene, de er hjemme, så det bliver anderledes, både for mig, men også for jer. Jeg tager jer med. Jeg skal lige en smut på arbejde først, og så når jeg kører inden fra arbejdet af, så skal jeg mødes med min veninde inde i Kastrup Lystbådehavn, og så skal vi i Tivoli i aften. Og så i morgen, så drager vi videre. Men jeg tager jer med, så hæng på og se, hvad der skal ske på sådan en tøseweekend. Jamen, så er vi ankommet i Kastrup Lystbådehavn. Så vi har lige siddet og fået en kop kaffe, Judith og mig. Så nu er vi ved at gøre klar til at gå op og tage bussen. Og så skal vi ind i Tivoli og hygge os i aften, så inden vi kører videre. Det blæser en halv pelikan. De har lovet, at vinden vil lægge sig. Så jeg håber ikke, det blæser for voldsomt ind i mikrofonen, så ikke I kan høre noget, fordi den er altså ret vild. Der er rigtig mange campere, men jeg var her jo tidligt. Jeg var her allerede 2:30, så vi fik fine pladser her. Så Judith var her lidt før mig, så hun fik fundet to gode hjørnepladser til os her. Så her ligger vi rigtig godt. Så jeg tager jer med i Tivoli. Så er vi ankommet til Tivoli. Vi har fået spist vores aftensmad, og der er hyggelig musik. Og så kom vi lige til at gå ind i lakridsbar i Bylov. Det var ikke så godt. Altså Judith og jeg blev enige om, at vi ville faktisk helst have den store, der stod i døren, men vi var nødt til at nøjes med et par af de lidt mindre bøtter. Så nu går vi videre ud og ser, hvad haven har at byde på. Det er jo en dejlig aften, og vinden har lagt sig. Og ja. Så er mørket ved at sænke sig, og man kan lige så tydeligt begynde at se lysene. Den gamle karusel her, der er bare super hyggeligt herinde. Ja, så hvis vi bliver her længe nok, så kan vi komme på Morgen Danmark, fordi vi er for sent ude til God Aften Live. Den er slut, men det er studiet inden fra Tivoli, som de sender fra. Så klap os på skuldrene. Vi føler os en lille smule kendte, fordi vi står her uden for studiet. Så er der onsdagsjazz. Man kan høre det i stort set hele haven. Det er bare så hyggeligt. Jamen, godmorgen. Så har jeg haft første overnatning her inde i Kastrup Lystbådehavn. Så nu er jeg stået op og er godt i gang med at lave morgenmaden. Og ja, vi har haft en rigtig hyggelig aften inde i Tivoli, og vi tog bussen frem og tilbage. Det fungerede super godt herudefra. Det tager 5-10 minutter at gå op til busstopstedet, og så stopper bussen helt inde ved hovedbanegården lige over for Tivoli. Så det kan jo næsten ikke være meget nemmere. Og lige sådan, da vi skulle hjem, og så hoppede vi af lige heroppe, og så ja, så det var super nemt. Så nu skal vi lige have noget morgenmad, og jeg skal lige en tur ud på havnen og lave lidt video til jer derude, så I kan se, hvordan det er. Men Kastrup Lystbådehavn, det er et rigtig hyggeligt sted at ligge, så den får i hvert fald en klar anbefaling herfra. Og så når vi er færdige, så har jeg sat GPS'en, så kører vi til Dyrhøj Vingård op ved Kalundborg, og der regner vi med at skal spise frokost op. Og så har Judith fået lov til, at vi kan overnatte derop, når bare vi spiser frokosten derop. Så man kan sige, at vi støtter dem, og de støtter også med
forhåbentlig hyggelig overnatningsplads. Der er ikke nogen af os, der har været deroppe før, så det glæder vi os rigtig meget til. Men nu vil jeg få mig lidt morgenmad, og så vil jeg gå på opdagelse ude på havnen, så I kan se lidt derude fra os. Så her på pladsen har de fået lavet toiletvogne derovre. Og der er udekøkken, der er tømning til potten, hvis man har brug for det. Så det er sådan set helt fint. Så vi har ligget godt lige indtil her til morgen. Der var en af de nærliggende både, der skulle have renset. Hvad sagde du, Judith? Bundmalingen af? Med sådan en højtryksrenser. Det larmer ret meget. Lad os bare konstatere det. Så det er helt fint, at vi skal videre nu. Og man kan sige, det er jo en af ulemperne ved at ligge i havnene frem for en campingplads, at man risikerer, at man får det her støj. Men til gengæld, så har man jo så også det her, som man jo så ikke får, når man ligger på campingpladserne. Og så lige lidt miljøsvineri fra nogen, der er kommet forbi og tænkt, at de behøvede ikke at rydde op. Men sådan er der jo altid nogen, der har det. Men man ligger med sådan en kort gåafstand lige over i havneområdet. Om sommeren så er der faktisk også autocamperpladser her. Men de bliver jo så brugt til bådeopbevaring. Man kan ligge her om vinteren. Nej, det er ikke om sommeren, det er om vinteren fra 15.11. til 15.5. Der kan man ligge her. Men vi ligger så over på grusparkeringen. Det koster 200 kroner at ligge her, plus obligatoriske 25 for vand og strøm, som vi så ikke har haft brug for. Men sådan er det jo. Så havnekontoret er lige herovre, hvor man betaler. Ja, havnen har toiletter og bad hernede også. Men dem havde vi ikke adgang til, når ikke vi havde det der bumkort. Så det er altså sådan et, man skal købe ekstra, hvis man vil ind og have bad. Af vores erfaring i hvert fald. Så en lille kaffebar, og ja, det der nogle gange er i en lystbådehavn. Lidt længere herude af, hvor I kan se, der ligger der Amager Strandpark og havnebadet. Så der er fint badestrand herude også. Judith og jeg er enige om, at vi skal have en 28-30 grader i badevandet, før vi... 32. 32, siger Judith, før vi hopper i. Så vi lader de andre om at bade for nu. Ja. Jamen, så er vi ankommet her til vores overnatning. En vingård. Hvad var det, den hed, Judith? Dyrehøjgård Vingård. Så nu vil vi gå ind og se, om vi kan få noget frokost, og der skulle være noget rundvisning. Men vi holder dernede i baggrunden, og der har vi som sagt fået lov at holde i nat. Så det er jo super. Så nu vil vi gå ind og kigge, hvad der er herinde af ting og sager. Så det er jo en super fin café Dyrehøj. De har åben hver dag til klokken 17, så det er også et spisested. Og jeg så derude, at der var rundvisninger. Så nu går vi ind og ser, hvad der er derinde. Jamen, så er vi kommet indenfor. Det regner sådan set forholdsvis meget lige nu, så det blev en lidt våd omgang at komme herind, men sådan er det. De har et lidt specielt system her. Vi har fået sådan en vinsmagning, hvor man selv går op og henter, hvad man vil have. Vi har sådan en fin vindispenser-guide, og så har vi fået udleveret sådan et fint kort her. Og nu skal vi prøve op og se, om vi kan finde ud af det. Så lad os prøve at se. Og heroppe, der står alle vinene inde på køl, og så sætter man sit kort ind, og så trykker man på, hvad det er, man gerne vil have. Det kan være, at vi skal lade Judith være forsøgskanal her. Ja. Ja. Hvis hun ved, hvad hun vil have. Ja, jeg skal have en rosé. Jeg skal have den her. Skal jeg prøve at smage. Jeg vil godt være de to. Ja. Det kunne jeg knække så godt. Så. Ja, ikke også? Ej, det kunne jeg virkelig godt. Chippen nedad. Det er jo det. Og så holder du den ind til. Ja. Så holder du glasset ind til den, du vil have. Du skal holde glasset hen til først. Og så ind til. Og så. Du skal holde inden, indtil den siger bip. Du skal holde inden. Der, så var den der. Så kan du slippe.
Så får man en smagsprøve. Smart. Nå, jamen det må jeg prøve også. Jamen, så har vi fået vores tapasbræt. Det ser godt nok lækkert ud. Og vinen, den henter vi jo selv. Så det kan da ikke være meget bedre, hva'? Der er 20 at vælge med. Ja, det er godt, vi har camperen med, så ikke vi skal så langt. Ja. Og ser det bare godt ud, Jule. Ja. En skinke. Der til den mad der. Og så den der ost, hun lovede mig, der ikke var muggen, men med Nej, det er aske, aske. og jeg fik engang forklaring nede i Fåborg, hvorfor der er aske i. Det var noget med konservering, der er et eller andet, man ikke vidste, hvad man skulle bruge noget til, og så fandt man ud af, at det kunne man gøre på den måde. Gøre på den måde? Nå. Noget med holdbarheden og sådan noget. Spændende. Om det er rigtigt, ved jeg sgu ikke. Eller om det var noget, de bildte der i. Ja. Men det smager godt. Og en hjemmerørt. Var det hvidløg? Hvidløgs, Nå, men nu skal jeg jo ikke sove ved siden af nogen nat, så. så det går nok. Ja. Ej, hvor lækkert. Jamen, skål. Så må vi snart op og hente noget nyt. Så er det holdt op med at regne, og solen er kommet frem, og fuglene synger, og så nu skal vi lige ud og have bevæget os lidt. Nu har vi siddet stille længe, synes vi, så vi skal lige ud og kigge lidt og se, om der skulle være lidt, vi kan se her på vinmarkerne og de omkringliggende områder. Det er jo en fantastisk udsigt, vi kommer ud til. Du havde ret, Judith. Det havde du. Godmorgen. Så er jeg vågnet. Nu er det fredag morgen. Og vi har sovet her på vingården. Så jeg er lige ved at være færdig med at lave morgenmaden. Så skal jeg lige sætte mig og have lidt at spise. Og så har Judith og jeg snakket lidt om, at vi måske kører ud på spidsen af Røsnæs ud til fyret. Der skulle man kunne holde ude. Og så spise vores frokost derude, når vi når dertil, og så er det tid til at vende hjem af. Så er den her smuttur, venindetur, ved at være over. Men vi har lige nogle hyggelige timer endnu, så nu skal jeg lige have noget morgenmad, og så er det tid til at drage videre. Så vi har jo ikke nogen ovn
i turnéen her. Så vi bruger Omniaen. Det plejer at være Nielses arbejde at lave det her morgenbrød, så det har jeg jo selv måtte kaste mig ud i. Den er effektiv. Vi bruger den jo også til vores madlavning og sådan noget. Man skal passe på ikke at give den for meget varme, så brænder brødet, men med lidt forsigtighed og sådan, så går det fint. Og jeg synes faktisk, den er en god erstatning for en ovn, som jo tager voldsomt meget plads op, når nu at man ikke har så meget køkken, så er det meget at give et skab til en ovn. Så det fungerer faktisk rigtig godt med Omniaen her, og så lige en lille hæklet sommerhat her, som til at løfte låget med. Der er der en anden veninde, der har hæklet til mig, så det var jo dejligt, når nu man ikke selv kan finde ud af det. Så, men det var nok om Omniaen. Nu vil jeg sætte mig og få noget morgenmad, og så vil jeg høre Judith om Røsnæsfyr er vores endgame for den her tur, eller om vi alligevel finder på noget andet, men det får I jo at se. Så har vi lige lavet et lille stop her på parkeringspladsen til den lille havn. Så der er nogle huse, der ligger rigtig, rigtig godt her. Men jeg blev lige afbrudt i min filming af en venlig dame fra England, som bare ville fortælle mig, at der var problemer med min iPhone, og hun havde forsøgt at få fat i mig. Men det er jo selvfølgelig en scam, så den hoppede vi ikke på. Men nu kom jeg jo så langt her, mens jeg gik og talte med hende. Så der er jo en fantastisk strand hernede, hvis ellers vejret havde været til det. Så som jeg var ved at sige, så ligger der jo altså nogle små hytter deroppe, som har en fantastisk udsigt. Men vores er jo flytbar. Det er jo fordelen ved autocamperen. Så men det er da helt sikkert, at vi skal tilbage hertil på et tidspunkt. Her er godt nok har lækkert. Og nu skal vi ud og se på bygningen herude, så det er fantastisk. Og solen er kommet frem igen, så kan man jo ikke ønske så meget mere, vel? Altså, alting bliver bare bedre, når solen skinner. Det synes jeg i hvert fald. Ikke, jeg kan også godt lide vinter, men det her, det er da bare fantastisk. Altså, det er det. Så dansk, når det er bedst. Sådan er det. Nu sagde vi jo godt nok, at badevandet skulle være 28 grader, før vi skulle ud. Men vi er da lige nødt til at prøve bare at soppe. Det var faktisk lækkert her. Overraskende varmt. Men som I jo tydeligt kan se, så har jeg jo altså ikke badetøj på. Så vi nøjes med en soppetur. Så har jeg også en undskyldning for ikke at hoppe hele vejen ned under, ikke? Hvor er det fedt, det her. Det er det. Og vandet er helt klart. Og en lækker sandbund. Det er nede ved Røsnæs Havn. Børnevenlig, hvis man skulle være afsted med børnebørnene. Så ja. Hvis man er til det hellere vil lidt mere ud, hvor det er lidt dybere fra start af, så har jeg faktisk også en fin badebro, man kan hoppe i fra. Ikke at jeg vil påstå, at det er dybt, det man kommer ned på, men man slipper der for at gå på stranden og få sand på tæerne. Jeg kan se, at den her ude, den er lidt dybere. Så
Så den mulighed er der også, når man er her. Det heroppe, det er sådan et maritimt aktivitetshus. Man kunne forestille sig, at klubberne, kajakklubber og sådan noget holder til deroppe. Jeg kan se, der er faktisk også toiletfaciliteter. Og jeg skal prøve at gå op og se, hvad der er heroppe. Velkommen til Røsnæs Havn. Okay, så der er simpelthen en sauna heroppe. Nå. Og så er der nogle, når vinterbaderne holder til heroppe, så så har de simpelthen omklædningsskabe. Ja, altså har jo super hyggeligt. Det synes jeg. Og så er der udgang. Så er der et lille caféområde derovre. Så jeg ved, hvor den sauna er henne, som de skriver, man køber billet til. Det er jeg faktisk ikke helt klar over. Og der skulle også være toiletter her et eller andet sted. Men ja, vi prøver at se, det er måske herovre af. Her er toiletter. Det er saunaen. Ja. Spændende. Det er et fedt område herude, og naturen er jo fuldstændig fantastisk. Så der går et par heste over. Ja. Så holder vi parkeret på parkeringspladsen deroppe. Vi skal ud til fyret herude på spidsen. Altså vi har set, der er biler, der kører den her vej, men vi har valgt at parkere deroppe og så spacere det sidste stykke. Det kan da godt være, når vi kommer derned. Der er en stor fed parkeringsplads, men vi trænger også til at få strukket benene. Vi har siddet meget ned. Ja, men der er jo hav til begge sider. Vi er på vej helt ud på spidsen, så det er jo bare rigtig hyggeligt. Og så flot. Så der er jo en fin parkeringsplads hernede, man kan holde med. Man må ikke overnatte her. Så den er meget sød, Jytte. Det er den. Fin lille taske. Der er et lille galleri heroppe. Nogle fine små ænder. Så er vi på vej op i fyret. Der er gratis adgang. Der sad en venlig mand udenfor og spurgte, om ikke vi skulle op og se det. Så hvis jeg pruster lidt, så er det fordi, jeg går op ad alle trapperne. Så er vi ved at være oppe. Nej, og han trappe mere, Judith. Sorry. At jeg fik bildt der noget ind. Ja, der var 2. Så har vi lidt små vinduer, vi kan kigge ud af her. Det må være den sidste, og den er en lille smule tricky. Lad os se, om vi kan komme op med kamera og det hele. Bare man ikke er for tyk og sidder fast. Nej. Det er ikke så nemt. Ja, nu har jeg jo kameraet med. Det gør det jo ikke nemmere. Jeg bliver altså lige nødt til at sætte jer herovre, små venner, fordi ellers så kan jeg ikke komme op gennem åbningen. Så vi åbner lige, så vi kan. Så må I lige stå der nede i udsigten, mens jeg får kantet mig igennem. Det lykkedes. Jubi!
Det er sådan en lille luge her, vi skal igennem. Jeg skal nok lade være at filme dig, Judith, mens du kanter dig igennem. Hold da fast. Og så er selve fyret derinde. Det skal jo nok blive underholdende, når vi skal kante os ned igen. Nu kan I få lov at stå der og kigge lidt. Jeg se, om Judith kommer igennem. Altså Judith, skal du have hjælp, eller? Ja, man skal jo vende sidelæns, ellers går det ikke. Der er en her, du kan holde i. Så den er ja. Ja. Er det vandslangen, eller? Den havde jeg fat i. Hvordan skal vi komme ned igen? Nå, så lykkedes det. Der er altså ikke nivelleret her. Nej, der er en lille smule ujævnt. Ja, det hælder lidt. Men der er en pil under. Sikke en udsigt heroppe fra. 360 grader rundt, ikke? Altså. Jeg kan godt lige have sagt, hvad er det for en snæver. Æbleø ligger derude. 43 kilometer. Det kan man jo ikke sådan lige se, der er. Og derinde er Røsnæs. Og vores lille hul, vi er kommet op af. Nu må vi se, hvordan vi kommer ned igen. Det får I heller ikke lov at kigge. Der må I nyde udsigten, mens vi klatrer ned igen. Så vi slap levende ned af den der lille åbning. Vi havde godt nok vores betænkeligheder, men det lykkedes. Så lad os bevæge os ned på landjorden igen. Får I lige en trappe her. Den er ikke så nem at... Altså... Jeg vil sige, besøget i fyret er ikke for gangbesværet. Lad os bare konstatere det. Man skal være sådan rimelig habil til at gå på de der trin. Ikke? Så 56 trin, ja, det var det han sagde. Så men du tager det stille og roligt, og så går det jo fint nok. Så er der lidt vinduer på plateauerne. Altså der er fint med plateauer, når man kommer gående, men sådan lige kan holde en kort pause. Så tager vi næste hold. Så. Jamen, så er vi ankommet her til, hvor vi skal spise frokost. Vi har været på lidt af en rundtur rundt her omkring Kalundborg. Vi kunne ikke lige finde noget sted at holde. Så ja, sådan er det jo, når man ikke er kendt, så må vi køre rundt. Så vi har kørt et stykke tid for at finde vores frokoststed, men vi har fundet det nu. Så nu vil vi spise lidt frokost. Jeg har den super nemme her, så det kan jo næsten ikke være. Så kan det ikke gøres nemmere end det. Så Judith er lige over og smøre sig en mad. Og når så vi har spist frokost, så skilles vores veje. Vi kører hver til sit. Og så er der slut på den her veninde-weekend, som har været super hyggelig. Og så hvis I har nyt at følge med, det håber jeg selvfølgelig, I har, hvis I har hængt på indtil nu, så må I jo meget gerne give vores kanal et like, og også gerne den her video. Og hvis I vil have opdateringer, så husk at abonnere på kanalen, så får I automatisk at vide, når det er. Og ellers så ses vi. Kan I hygge jer? Hej hej!